også er i gang med en læringsproces, hvor de tester og afprøver nye måder at lave digitalisering på, fordi de tager for eksempel nogle konkrete teknologi, som augmented reality eller data opsamling eller 3D-print. Og så er de i gang med at køre en hel masse små forsøg, så jamen, giver det en værdi? Kan vi spare penge? Kan vi tjene penge med at bruge det her teknologi? Vores digitaliseringsaktivitet skulle gerne påvirke både vores kunder i form af mere værdi, bedre kvalitet, bedre levering. Vi skulle gerne påvirke vores medarbejdere, så vi sjovere arbejde på Grundfos, bedre arbejde på Grundfos. Og så skulle det gerne selvfølgelig give noget for Grundfos i det hele taget, vores konkurrenceevne, så vi bliver mere konkurrencedygtige. Og der tror vi, at digitalisering det er en af nøglerne til at gøre det. Vores tilgang har jo været at vælge den her ene fabrik, som skal være vores pilotfabrik og vores showcasefabrik. Og der har vi arbejdet rigtig tæt sammen med vores medarbejdere. Det er et meget konkret eksempel af for eksempel vores arbejde med virtual reality, hvor vi har sagt, at det er en teknologi, som vi synes er ved at være moden, som vi tror kan bruges til at træne vores medarbejdere på en smartere måde. Der har vi blandt andet kørt et forsøg, hvor vi har afkortet træningstiden fra 6 uger på en linje ned til 4 dage. Og hvor medarbejderne, der var trænet med virtual reality, faktisk blev beskrevet som værende lige så god som en trænet, erfaren operatør. Jeg vil sige, at fremtidens fabrik i Grundfos, hvis man sådan lige tænker over, hvordan den vil se ud, så vil den være selvfølgelig langt mere digital. Der vil ikke være papir, der vil ikke være de der almindelige muligheder for fejl, hvor papir de bliver væk, og de ikke er opdateret, de vil også være elimineret. Og så vil det nok også være en langt simplere fabrik at arbejde i. Det vil sige, de hjælpemidler, som der er, og de værktøjer, man skal bruge for at holde sådan en produktion kørende, de vil være meget simplere at bruge og gå til. Det er faktisk en af de steder, hvor vi ser, der sker en kæmpe udvikling nu. Det er simpelthen, at det bliver lettere at være operatør, tekniker og ingeniør i Grundfos, på grund af, at vi gør de her hjælpemidler bedre. Du vil helt klart møde mange nye teknologier. Men jeg tror ikke nødvendigvis, at fabrikkerne de går fra 0 til 100 på at ligne de her, vi kalder fremtidsfabrikker med droner, der flyver rundt. Men du vil møde mange af de her nye forskellige teknologier.